Webfleet er din mulighed til nem og smart flådestyring. Se dine køretøjer, maskiner og din virksomhed på ét interface, når som helst, hvor som helst og på hvilken som helst skærm. Vælg dit foretrukne køretøjsikon og tilpas det, som du har lyst. Se køretøjet eller maskinens position med nogle få klik. Se det præcise Street View. Se turoplysninger eller kørselshændelser og se andre køretøjer i det samme perspektiv. Analyser hastighed og brændstofforbrug. Få indsigt i din elbils batteriniveau og resterende rækkevidde. Se om et køretøj besøgte eller var i nærheden af et bestemt sted på en bestemt dato og et bestemt tidspunkt. Opret notifikationer, advarsler eller beskeder, som automatisk udsendes, når et køretøj eller en maskine kører ind i eller forlader et afgrænset område. Du kan nemt identificere, hvilke trailere og lastbiler, der er koblet sammen. Få besked, når dit køretøj eller maskine skal til serviceeftersyn, eller når der registreres en motorfejl. Du kan tilpasse både den information, du vil have om dine chauffører, og den måde, det bliver vist på. Få vist din chaufførs arbejdstid og resterende kørselstid, så du bedre kan planlægge dine opgaver. Du får rettidige advarsler om alle tilfælde af lovovertrædelser. Dokumenter, at du overholder gældende køre-hviletidslovgivning med alt fra fjerndownload af data til arkivering og analyser. Dine chauffører registrerer deres ture med Webfleet Logbog mobilappen. Gennemse dine chaufførers logbøger i Webfleet, gennemgå deres ture og hjælp dem med at overholde skattereglerne. Dyk ned i dine chaufførers OptiDrive-score og sammenlign deres køreadfærd. Det har aldrig været nemmere at vurdere dit teams sikkerhed og præstation. Se trafikinformation i realtid. Find den bedste rute og spar tid med ATB-ruteplanlægning. Guide dine chauffører og send ruter direkte til deres ProDriver Terminals. Send meddelelser og ordre til chaufførerne. Alt bliver logget i Webfleet. Du har fuld fleksibilitet, når du tilrettelægger dagens opgaver. Du kan trække og slippe eller sortere alle dine ordrer i den optimale rækkefølge og sende dem til din chauffør med et enkelt klik. Brug resterende køreafstand til ad hoc-ture for at se, hvor langt din chauffør kan køre. Den resterende kørselstid tages også i betragtning, hvis dit køretøj er forbundet til en takograf.
Tilpas dine dashboards til overvågning af flådens præcision i realtid. Du kan tjekke rapportering for at få et mere detaljeret overblik. Integrer med tredjepartsprogrammer, så du kan fremtidssikre dit system i takt med, at din virksomhed vokser. Brugervenlig. Udstyret med den nyeste teknologi. Inspireret af den største kundebase i Europa. Oplev Webfleet. Flådestyring, som du aldrig har set før.